snevejr i dag. Det er mega fedt. Det har ikke sneet sådan rigtigt i, jeg ved ikke hvor mange dage, nu er det bare sådan noget totalt hyggeligt snevejr herude på landet. Det er ikke en dag på landet det her, by the way. Det er bare en blog, tror jeg. Det er nok det bedste. Vi har ikke så mange projekter klargjort i dag. Bordet er fyldt med sne, prøv at se. Det er real fucking snow. Det får vi ikke så tit i Danmark mere. Det er det dejligt. Hvor er det rart. Det er sådan rigtig tøffelvejr. Det er slet ikke sporkoldt overhovedet. Jeg ved ikke, der er rigtig mange af jer, der skriver sådan, du kan gå rundt i jakkesæt, og så bare have tøfler på. Hvad fuck? Altså, hvad fanden skulle jeg ellers have på? Det er pisse nogle gange, så det er pisse fodkoldt. Jeg kan ikke bare gå rundt uden noget på, jo. Åh, nu kommer posten. Så er det. Nu kommer der post. Sådan. Så, Nivo. Goddag. Tak skal du have. God dag. Jo, tak. Du skal ikke æde mand i mønne, Nemo. Han kan ikke blive æd af hunden og mærkeligt tænkyld. Det er fordi, at vores robotstøvsuger, den elsker vi rigtig meget. Eller, jeg elsker den rigtig meget. Og så tænker jeg, nu hvor den er ved at være lidt gammel. Eller, den er jo halvt år gammel, tror jeg. Så vil jeg købe sådan en reservedelskit til den, og det har jeg gjort på Amazon. Og det var faktisk ikke sygt, når man tænker på, at det er sådan til en forholdsvis ny robotstøvsuger. Og sådan her ser det ud. Der er fire filtre med. Der er ekstra sidebørster, og så er der de her laminatruller, som skal sidde nedenunder. Ja, det er super nice, fordi så kan den køre rent for guks meget længere, og den holder meget længere, når den får sådan en ny del hen ad vejen, når man ikke bare sådan noget lort kører ind til den dør af støv og pis. Så der er filterne, der er laminat eller lamelrullerne, som kører sig nedenunder, og så er der en sidebørste, fordi vi har faktisk den sidebørste, der sidder på nu, ikke? Den er faktisk knækket, så den skal faktisk have skiftet. Så initiate pisset. Okay, det første, der skal skiftes, det er den her lille børste, der sidder siden. Den knækkede, fordi støvsugeren den kørte ind i noget af Nemos legetøj. Og det gjorde bare, at børsten lige fik sat sig i klemme, og så blev den vredet i smadret. Normalt så stopper den af sig selv, hvis den sådan registrerer, at den kørte ind i noget pis. Men lige den her gang, der fik den sgu ikke gjort det ordentligt. Så der røg lige sådan en lille skrue der, så en gang. Og det er nemt at skifte her. Der ligger meget lort inde bagved os. Holy shit. Sidebørsten, by the way, hvis I undrer over, hvis I ikke har en robotstøvsuger, tænker lidt, hvad fanden er den sidebørstfunktion? Det er faktisk den, der kommer ind i hjørnerne oftest, når støvsugeren kører rundt. Det er selvfølgelig ikke mig, der kører rundt med den. Har du fået en ny børste, så skal vi så også skifte de her lameller, som sidder nedenunder, fordi de ved at være lidt slidt i det. De ligner lidt pis. Jeg ved ikke, det kan I nok ikke se, sådan som det er nu, men de har det ikke skide godt. Og der har vi jo de her nye, som man kan sætte i stedet for, som er samme type. De er bare nyere. Det er rart. Og så skal de også støvsuge ordentligt på et tidspunkt. Så den bliver frisk igen. Og så skal vi have pillet tanken ud. De er oppe i tanken. Det kan jeg nok ikke sige så skide godt. Men der sidder et filter her. Det skal vi også lige skifte. Altså den får et frisk filter. Man kan godt rense dem, og det har jeg gjort mange gange. Men jeg tænkte, nu må vi alligevel have fået fire nye, så kan vi lige godt putte et nyt i. Jeg har ikke engang tøbt den i dag. Det ligner pisse, men I bruger så meget lort deri, mand. Det er bare fyldt med gylp, altså. Maja, hun vil helt vildt gerne have hjælp til at sætte nogle hylder op i dag. Så tænkte jeg, så gør vi det for Majas skyld, hvis jeg må filme dit kontor. Ja, så skal jeg. Ja, der er hun i gang. Skal jeg konfirmanden se, at man kan præstere at hjælpe dem i deres snød? Det kunne være dejligt, mister. Unge skø. Fordi Maja, hun vil rigtig gerne have sat nogle reoler op lige her, eller nogle hylder op til sit beauty piece. Hvorfor folk ikke har en slips under deres slips, så er det faktisk fordi, det så læner sig forover, så bliver slipset holdt tilstrækkeligt ind til kroppen, så ikke man døber ned i det, man står og laver. Så hvis jeg havde en kop kaffe her, så ville jeg døbe hele mit slips ned, fordi at det bliver holdt sådan inde, ikke? Sådan er det. Nemo, han tror stadig, at han er en lille valg. Prøv at se. Du er lidt for stor til at ligge oppe hos mor, Nemo. Godt give mit tyrelakke. Tak. Men ja, nu vil jeg lige få sat de her hylder op for Maja. I hvert fald dem, vi kan, fordi jeg ved, at du tør for ravpluks. Men jeg mener faktisk, at jeg har en lille kasse med ravpluks liggende. Ude i værkstedet, oppe på den sorte hylde over en rod.
Og så meget hjælp man får her, ikke? Puh, hold da op. Det er stadigvæk helt vildt. Det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt, når det sneer, skat. Det er så hyggeligt, at det næsten er løgn. Ikke også? Kender du det? Ja? Så fik vi sat Majas hylde op. Vi havde nogle ekstra afplugs liggende. Vi fik også sat hendes rullegardin op. Jeg får en masse mails lige nu. Det er rigtig irriterende. Det er fandme provokerende egentlig. Herude, det sneer stadig. Faktisk forholdsvis meget. Jeg kan sige, det bor jeg stod og rodede ved i starten af videoen, ikke også? Hvor der lige var sådan en lille tynd lag nogle steder. Det er helt sned til nu. Jeg tror at på en måde godt, Nemo ved at gå. Ved at gå, Nemo? Du vil gå tur? Hvad? Yeah. Kom ud med dig. Yeah. Ud med turen med dig, dog. Jeg tænkte, jeg har haft en pisse ondt i knæet i dag, og nu hvor det sneer, så tænkte jeg, så vil jeg gå en tur med Nemo. Gør også Nemo, skal jeg. Okay, hvorfor din... Giv mig. Har du her? Dygtig. Tak. Og så prøv lige at vikle den ud af dig selv, ikke? Tumpe hul, hvad har du lavet? Hvad har du lavet? Ej, nej. Går vi sgu lige ned til havet. Jeg ved ikke, hvor meget det blæser, men jeg skal nok prøve at komme med nogle stemningsbilleder eller den pis, fordi jeg ved ikke... Altså, jeg havde faktisk noget, jeg ville snakke om, men hvis det blæser for meget, så gider jeg sgu ikke. Jeg lægger bare alle stemningsbidler lige nu. Det jeg egentlig ville snakke lidt om, nu hvor jeg er ude og gå tur herude i det her dejlige, dejlige område, vi bor i, det var fordi, at jeg får rigtig mange beskeder fra forældre i øjeblikket med, at deres børn har konfirmation, og om jeg ikke vil komme til deres konfirmation eller en slags. Og der har det sådan lidt, det er lidt douche at komme til en, hvis ikke man kommer til de andre, der spørger. Og nogle gange så får man besked, hvor de siger, ja, min søn han er blevet en kæmpe fan af dig, og han elsker alle dine videoer og sådan noget. Og så får man en anden en, hvor ja, min søn han har det ikke så godt, og han er lidt syg hele tiden, og har spongo i benet eller andet. Jeg vil ikke komme til hans konfirmation, sådan lidt. Altså, man kan jo ikke vælge, bare fordi man skal komme til, og hvis man får 12 beskeder. Her i weekenden, der fik jeg 12 beskeder fra forældre med børn, der gerne vil have, at jeg skulle komme til deres, spurgte, om jeg ville komme til deres konfirmation, og det er beæret over, at jeg må komme til sådan en familiefest. Men som totalt asocial menneske, så er det meget svært for mig at sige ja til, også fordi, hvad så med alle de andre, der spørger? Hvad skal de så? Altså, så skal man jo sige nej til en masse for at sige ja til en, ikke? Og det ville også være lidt akavet for mig at skulle sidde til en familiekonfirmation og ikke kende et øje der. Altså, det ville være lidt akavet. Ikke også, Nemo? Jeg begyndte på en ny ting, hvilket er at gå live på Instagram. Hvor jeg sidder og besvarer spørgsmål. Jeg viser måske lidt frem herinde i kontoret, møbler, tøj. Svar på alle mulige spørgsmål. Så hvis det er, at I har nogle spørgsmål, og vi gerne vil med til sådan en lille fedt event, så hold øje med Instagram, så smutter jeg live. Jeg gør det typisk enten om morgenen eller om aftenen, og det kan være lidt vidt begreb. Men jeg går i hvert fald live nu, så hvis I kan se, at jeg kommer ind, så siger vi start live video. Så kontrollerer den forbindelsen. Og 3, 2, 1, live. Så er den stream færdig. Jeg er nødt til at stoppe, fordi at min telefon den er overophedet. Og så er det jo. Den er brændende fucking varm. Og det er jo sådan dejligt, når ens telefon den overophedet, ikke også, skat? Jo. Ja, det er rigtig dejligt. Nu skal vi ned og handle i den lokale Fakta. Nemo han har ligget og sovet på min fødder, mens jeg har streamet. Det er godt, dog. Yes, you have. Yes, dog. Så skal vi ned og handle. Mit ben. Mit ben er fucked. Mit ben er så fucking fucked stadigvæk, mand. Fuck, det sneer stadig en lille smule. Jeg håber lidt på, at det bliver værre i aften, at det begynder at sne mere. Fordi det kunne være rigtig dejligt. Det er eddermame blevet aften. Det er pisse mørkt herinde, det må jeg så undskylde. Det er blevet aften nu, vi skal til at have noget mad. Jeg har sådan lidt... Vi skal have de her bøffer, ikke? Pisse lækre, forholdsvis dyre bøffer. Men jeg bryder mig ikke om at lave på pande, fordi jeg føler lidt, at man laver det på en pande. Så det er noget pis. Derfor så har vi sat grillen op.
lige her uden for køkkendøren. Så der kan man lige gå ud lige og hvis jeg kan få gang i den. Jeg ved ikke, om jeg kan få gang i den, når den er frossen. Please. Jo. Jeg rensede den her for et par dage siden, så den burde hoste sig selv i gang. Ja, der kom. Det er dejligt med sådan noget gas. Nu skal den lige stå og varme lidt op. Så gerne lige have det her is af, om ikke andet. Bare lige sådan, så den når en nogenlunde temperatur. Og så skal vi selvfølgelig have bøffen på. Ja, dem har Maja krødet. De ser fucking lækre ud. Really delicious shit. Nu er grillen varm. Fucking varm. Det er rigtig rart her vinter, når man står og griller, så fryser man faktisk ikke engang. I hvert fald ikke så meget. Sætter du æggeuret. Godt, så skal de bare have 3 minutter på hver sin side, og så er de færdige. Og klar til at æde. Skide godt. Fuck ja. Yeah. De her bøffer, ikke? 3 minutter på hver sin side på grillen, fuld smadret. Husk at varme grillen op, inden I putter bøfferne på, så bliver det fandme ikke bedre. Skal vi lige at vise, hvor pissegodt det her kød er stegt, ikke? Så lad mig lige demonstrere en gang. Prøv lige at se det her, ikke? Rød as fuck. Det er så, man laver en god bøf. Og sådan er det! For lige at understrege, at god mad, der skal man også have noget psykopatisk at drikke til. Så jeg har selvfølgelig mit private lager af fucking corona, mand. Fuck yes. Open that shit up. Sådan der. Så fik vi kværnet noget bøf. Mit knæ lige her. Det går stadig pisse nas. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt. Jeg tror, det er fordi, jeg har ligget på gulvet, og der er for meget med Nemo eller andet pis. Men nu tror jeg, jeg vil starte robotstudiet. Og så skrider jeg i noget mere behageligt tøj. Og så vil jeg sidde og spille resten af dagen. Og så vil jeg bare have et fantastisk fed dag. Og tak fordi I gad at kigge med på den her. Ikke en dag på landet, men vlog på landet, ikke? Så må I have det, som I ser ud. Vi ses. Det var Armins slutreplik, og det er noget pis. Kan I have det?